Og Michelle skal have kuvert nummer 2. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. Så er vi på vej til min mors og Stines fødselsdag. Og vi glæder os rigtig meget. Stine er hjemme fra London. Og jeg har ikke noget at se hende endnu, og hun skal allerede tilbage til London i morgen. Så jeg er så glad for, at jeg lige når at se hende. Hej. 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 Hej, Hallie. Ja, det gør du. Prøv lige at se et kagebord. Det er jo helt vildt med kager. Det er helt vildt. Og du ser så godt ud, mor. Ja, det ser også godt ud med alt det kage. Det er jo helt vildt. Virkelig lækker kage på sig. Og kagemanden var altså også helt fantastisk. Ja, den var god. Den var god. Virkelig lækker. Den var bedre end den med brun skyr, synes jeg ikke. Jo. Jo, ej, jeg er nu også meget glad for brun. Jeg er også. Jeg er meget glad for. Det der var med brunsvigeren, det var, at den blev meget hurtigt tør, ikke? Jo, den skal ikke stå for længe. Nej, den kan ikke stå til dagen efter. Prøv at se alle de fine gaver, jeg har fået. Jeg har købt det der kagespad til mor, og det her smartwatch. Og så er der. Og der kan være make-up, og der kan være pinden. Så Nadia var så happy, da hun hørte det. Ja, jeg skal lige fortælle om dit spil. Nå ja. Min mor har lavet 12 balloner med tal på. Og så er der både balloner her, og der er ude i gangen, og der er fra 1 til 12, og så skal man slå en 6'er. Og hvis man slår en 6, så skal man slå en gang til. Og så får man et tal, og den ballon skal man vælge. Og der er gaver og penge i de forskellige balloner, så det bliver rigtig sjovt. Nej, det er faktisk ligesom bunden på isbakken. Prøv at se, er det sådan nogle unicorns cones? Ej, hvor lækkert! Ej, nu, jeg tror, jeg venter lidt på kontrollen, så jeg tror, jeg får at vokse lidt ud igennem min egen. Men så skal hun bare glemme mig. Og der er også engelsk slik her. Jeg skal bare klippe spillet. Ej, hvor er det virkelig sjovt med alt det engelsk, ikke? Men du god, Martin, han klipper sit eget hår. Må jeg lige se herude? Det kan jeg læse med blokken lidt. Ej, er der også engelsk slik der? Ja. Er det bare lækkert. Der er også vandmål til dem, der kan lide det. Ja, det er også dejligt. Nu skal jeg lige se, hvad pigerne laver. Dem har jeg ikke set i 5-10 minutter. Der var Malle. Hvor er Sofia og Holly? Det må vi da lige finde ud af. De er da heller ikke der. Er de her? Nej. Så beauty. Åh, jeg kan se dem herovre. Jeg kan se dem herovre. Hej, Pia. Pia? Er med Holly og Sofia? Ved I, hvad der er derinde nu? Der er en masse engelsk slik. Og chips og dip. Så. Kan I godt løbe stærkt, når der er slik, hva' Pia? Skal vi til at spille nu? Ja, jeg fik fat. Ja, jeg skal bare ikke have lov. Prøv at se det engelske slik der, Holly. Se, hvor er det sjovt. Kan du se det? Hvem er skal have? Ej, hvor er det. Det er det. Ja. Se, der er også sådan her. Er det ikke bare lækkert? Dine slog en 6'er, og så slog hun en 3'er, så nu skal hun springe ballon 3. Stine slog en 6'er og en 3'er, så må Stine knalde ballon nummer 3. Hvad skal knalde med? Hvad skal knalde med? Ej, den var taget den røde saks, du lå hernede. Der ligger noget i skuffen. Nå. Nej, jeg kommer. Ja, der står
Hvis du vil have det derinde i, så må du... Jeg tror på dig. Skal jeg hjælpe dig? Virkelig, virkelig en sjov leg, min mor har fundet på her til fødselsdagen. At springe balloner, få kuverter og vinde gaver, det var virkelig sjov leg. Holly, hvad er det, du har i hovedet? Det er to læbestift. Hvem har givet dig det på? Fire. Jeg synes godt nok, at du er smuk. Hej, Pia. Sofia, må jeg lige se. Hvem har lagt mig godt på dig, Sofia? Og hvem har lagt på Holly? Og det har jeg. Kom så, en, det er så en. Jeg kom først. Ej! Ja! En, to, tre. Ja! Jeg kom først. Hej, smukke mor. Hej, skat. You look so great. Oh, thank you so much.
Ej, det har været så lækker. Kage og slik og chips. Jeg trænger os bare lige til lidt luft. Kan jeg ikke det? Jo, det har været så lækkert. Jeg var bare så mæt. Jeg gik helt amok i chipsene og kagen. Og... Jamen, hvis du også har været på kur længe? Ej, ikke kur. Jeg har bare prøvet at ændre min livsstil for 3 år siden. Lige tænke lidt mere over, hvad vi spiser, ikke? Jo. Så i dag måtte vi give den gas. Så Brian, du må lige have lidt kage med hjem, når du skal hjem engang. Jeg kan da ikke tåle det. Nå, i morgen kan du til at gå. Ja. Ja. Så det er egentlig okay vejr nu, ikke? Jeg synes, det er dejligt lummer. Og I har også været på sengen op, kan jeg se. Ja, men vi skal købe sådan et, som I har. Jeg synes faktisk, det er lidt besværligt. Men... Ja, men det er rigtig godt, det der, vi har oppe. Og vi holder os selv. Ja, Thomas, er vi nødt til at se, som jeg. Det er simpelthen genialt, det her. Også... Hvad spiller I? Vi spiller klasse med jer. Ej, hvor hyggeligt. Men Pia, ved I hvad? Der er aftensmad nu. Pizzaen er kommet. Der er en, der er tabt, så kommer. Okay, det er i orden. Jeg vil ikke ind. Pizza time! Hvor lækker! Du skal jo bare blive fra vand. Ej, hvor ser det altså godt ud! Ja, det ser altså godt ud. Men i morgen tror jeg, vi skal spise lidt sundere. Skal vi? Også mig, jeg starter med. Skal jeg åbne de her flere? Jo, det snakker jeg om med mor, hvis vi har. Vi vidste ikke, det er en, der vi skulle til at bruge tallerkenen. Hej, Pia. Vi spiser, jeg synes, det ser... Har I stadig... Må jeg se? Har du stadig med godt på? Ja, en lille smule. Ja. Og børnene skal heller ikke få set ved 6, som sagt, skal de jo skole i morgen. Men vi hygger lidt endnu. Ikke også nu, de? Ja. Det kan vi. Jeg har også stadig sprøget. Hvor er I gode, Pia? Det kan være en lille smule. Så skal vi til at hjemme af, men det har bare været en super god fødselsdag. Tak fordi I så med. Hej.